Assalamu alaikum. Velkommen til Jannah Dreams. I dag skal vi tale sammen om en person, vi elsker rigtig meget. Og ved I hvad? Han holder ligeledes helt vildt meget af os. Hans navn er profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Og det er ham, der har lært os alt, hvad vi ved om Allah, islam og om at være gode mennesker. Det er ham, der har lært os, at vi skal tale pænt, opføre os ordentligt og være gode mod vores forældre og venner. Men hvem var han? Hvad gjorde han? Og hvorfor elsker han os? Det er det, vi inshallah skal tale sammen om i denne serie. Men først og fremmest, hvad er en profet? Se, en profet er en person, som Allah sender til mennesker for at lære dem om Allah, islam og om at opføre sig ordentligt og være gode mod andre. Når folk for eksempel ikke tilbad Allah, ikke opførte sig ordentligt og ikke var gode mod hinanden, så blev profeter sendt til dem. Det vil sige, det er profeternes opgave at vejlede os, så vi tror på Allah, tilbeder ham og bliver bedre muslimer og mennesker. Personer, drenge og piger, som andre får gavn af, og som bidrager til islam, vores familier og samfundet omkring os. Og profet Muhammad er den bedste profet af dem alle. Og han er også den sidste profet. Han kom med det sidste og endelige budskab. Og det er nu vores opgave at følge hans fodspor, viderebringe hans budskab og vise gode manerer. Derfor lytter vi til profetens historie, så vi kan efterligne ham og blive gode muslimer. Profet Muhammad blev sendt i en tid, hvor folk tilbad statuer, opførte sig respektløst, og de behandlede de fattige og de svage meget dårligt. Profet Muhammad er født for ca. 1500 år siden. Det er lang tid siden. Han er født i en by ved navn Mekka, og i Mekka har vi Allahs første og mest hellige hus, Al-Kaaba. Og det er muslimernes bederetning. Så når du sammen med mor og far skal til at bede, og I stiller bedetæppet på gulvet, så er det i retning af Al-Kaaba I beder. Vi har aftalt, at vi elsker profet Muhammad a.s. Og når man elsker en person, så vil man rigtig gerne lære mere om den. Så lad os tale lidt sammen om profetens familie og hans opvækst. Profetens forældre hed Abdullah og Amina. Men profetens far døde, inden profeten blev født. Og som helt lille blev han ammet og passet af en kvinde, der hedder Halima as-Sa'diyya. Og Halima as-Sa'diyya fortæller, at så snart hun så profeten, så kunne hun rigtig godt lide ham. Og at alt i hendes liv blev smukt og godt, da han kom, fordi Allah lagde baraka i hendes liv. Og allerede som barn havde profeten det reneste hjerte. Han elskede alle og var barmhjertig, og han ønskede ingen noget ondt eller dårligt. Som 6-årig blev der profeten ind hos sin farfar, Abdul Muttalib, som elskede profeten rigtig meget. Og Abdul Muttalib var en meget vigtig mand i Mekka. Så profeten fik allerede som barn mulighed for at se, hvordan de voksne gjorde, og hvordan hans farfar arbejdede og handlede, og det lærte han rigtig meget af. Men som 8-årig døde profetens farfar, og profeten blev derfor passet af hans onkel, Abu Talib, som elskede profeten mindst lige så højt. Og han tog sig rigtig godt af ham og passede på ham i mange år. Det var det, jeg havde for denne gang. Og næste gang, så skal vi inshallah tale sammen om profetens ungdom. Hvordan var han som ung mand? Og hvad var hans interesse? Jeg glæder mig rigtig meget til at tale sammen med jer næste gang. Indtil da, have det rigtig godt inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.